Jeg har fundet rigtig mange nye ting, som jeg ikke havde forventet, og som jeg ikke kunne vide, at jeg ville finde. Man kommer omkring en masse ting på en ny måde, og får det gjort lettere for sig selv at forholde sig til nogle af de ting, der har været svære. Der er så mange tanker og følelser, som før var fastlåst i det derhjemme, og som pludselig blev sluppet fuldstændig fri her. Og det er jo det, der gør det stort. For mig blev det en kæmpe trivselsforandring, så jeg gik fra at være sådan lidt ensom eller sådan lidt småked derhjemme, fordi jeg trængte til noget selskab, og så til at blive fuldstændig bombarderet med selskab. Man går bare ud fra sit værelse, og så er du social med det samme. På gangen møder du de andre, og falder i snak meget hurtigt, og folk er nysgerrige, folk er jo åbne. Jeg synes, det var et stort skridt at tænke 12 uger, men det var også det rigtige skridt.